vi skal lige finde det. Mm. Ja, hvor arbejder du henne nu? Jeg arbejder ude på Danmarks Radio. Eller jeg er fri, normalt gør. Ja, og hvor lang tid har du arbejdet der? Det har jeg siden... Jeg startede der i praktik. Vi har sådan 1,5 års praktik i løbet af tiden på Journalisthøjskolen, hvor jeg startede derude. Det var tilbage i januar 2010. Og så er jeg lige tilbage på skolen og færdiggør med studie et halvt år i Australien, 3 semester, og så har jeg arbejdet der siden da igen. Okay. Så det var... Ja, jeg blev færdig i 2012 november, og har arbejdet der siden, kan man sige. Okay. Hvad er det, du arbejder med derude? Jeg er journalist på radioavisen primært, men også P1 Morgen og nogle gange nede på P3. Okay. Morgen P3. Og hvilken uddannelse var det, du tog? Jeg har en journalistuddannelse fra Journalisthøjskolen i Aarhus. Okay. Ved du, hvad optagelseskravene er der? Ja, altså det er en optagelsesprøve. Det var det i hvert fald, da vi startede. Jeg ved ikke, om man skal yderligere, men dengang var det kun en optagelsesprøve. Ja, det var også det, som jeg kunne finde, men der stod, det var forskelligt fra skole til skole, så det er ikke helt sikkert. Ja, men det er rigtigt. Altså jeg ved, hvis du... altså på Journalisthøjskolen, der har du kun en optagelsesprøve, altså hvis reglerne er, som de plejer, det mener de er. Og så er der en række, alt efter hvor god en score du får. Okay. Så er der en række, der går direkte ind, altså bare kan starte, fordi de har fået et godt nok resultat. Og så er der nogen, der måske ligger i sådan en gråzone, hvor de så bliver inviteret ind til en samtale. Og så bliver de ud fra det valgt, om de kan komme ind eller ej. Okay. Så der er ligesom de 2 måder, men jeg ved selvfølgelig på universitetet, hvis du er på SDU eller RUC og læser journalistik, så er der jo noget med nogle adgangskrav og sådan noget i forhold til karakterer. Okay. Ja. Så man skal have taget... Hvis man prøver at ringe derude, så tror jeg faktisk, de kan forklare dig, hvordan det hænger sammen. Det plejer altså. Ja, det er faktisk meget god idé. Ja, fordi altså, hvis folk ringer og skal hjælpe til en skoleopgave, så vil de fleste jo gerne hjælpe, hvis de har søgt for deres sted. Det er faktisk en god idé. Hvor lang tid tog din uddannelse? Den har 4 år i alt, og så inkluderet i de 4 år har man så 1,5 års praktik. Okay. Hvor man enten er det samme sted, som jeg var, eller hvor man er et halvt år i en virksomhed og et år i en anden. Okay. Det kan sådan, det er efter, hvor lang en kontrakt man får. Okay. Den har 1,5 år i alt. Og synes du, det var en svær uddannelse? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det kunne godt være en presset uddannelse. Altså, der var meget... arbejdslæsset var stort i perioder, hvor man... det var svært at have et studiejob ved siden af, fordi du kunne møde ind kl. 8 om morgenen, og så fik du at vide, at du skulle aflevere en historie kl. 12 om aftenen, så kunne du ligesom ikke nå på arbejde, hvis du skulle nå at blive færdig. Så på den måde var det lidt svært at planlægge ved siden af, så man sådan lige kunne. Og det tror jeg var lidt overrasket over i forhold til gymnasiet, hvor du bare går i skole fra 8 til 4, og så er det fri. Men jeg synes, altså det er meget i perioder op til, i forbindelse med opgaver, og så er der andre gange, hvor du bare har helt almindelig skolegang via forelæsninger og har fri bagefter. Så det er sådan meget, ja, i perioder, tror jeg. Okay. Og hvad med, altså fagligheden, skal man være sådan stærkt faglig? Eller er det sådan, lærer man det sådan, er det okay, når man begynder op? Altså, jeg tror, hele optagelsesprøven sikrer jo ligesom, at du har et vist fagligt niveau. Det vil sige, altså optagelsesprøven er delt op i flere forskellige kategorier, kan man sige. En, hvor du skal have sådan en videnstest, hvor du ligesom beviser, at du har en bred viden om, hvad der sker i samfundet. Og det er alt fra politik til historie og så videre, ikke? Jo. Og nyheder generelt. Og det er jo selvfølgelig vigtigt at have som journalist en eller anden grundlæggende viden og skråstreg interesse for, hvad der sker i samfundet, ikke? Jo. Og så er der en anden del, der er sådan en grammatikprøve, og det er selvfølgelig også rigtig vigtigt at kunne sætte kommaer rigtigt. Altså hvis du har problemer med grammatik, så kan det måske godt blive lidt op ad bakke, fordi så kommer du til at bruge ressourcer på noget. Ja. Undervejs i din uddannelse, som der bare måske egentlig burde ligge på ryggraden, og som gør det hos mange af dine medstuderende. Ja, det kunne jeg godt. Så det er nok meget god idé, altså at kunne det. Og så er der en del af prøven også, som er en skriveprøve, altså hvor de simpelthen kan se, hvor godt du kan skrive. Du skal skrive nogle historier. Så på den måde, så burde man jo tænke, at når man kommer ind og har været igennem hele det her show, at så har man sådan det grundlæggende på plads. Ja. Og det synes jeg også, altså det er meget forskelligt, hvad folk kommer fra. Lige på
grupperne også, ikke? Altså, jeg var 19, da jeg startede, men på mit hold havde vi folk, der var 35. Hold op. Nej, så det på den måde er det mere bredt end for eksempel på RUC og på SDU, hvor mange måske, det er den uddannelse, de starter på, når de starter på universitetet. Og det er også, der er mange, der først gør det senere. Ja. Var det så... Nej, jeg synes ikke, at det er sådan svært, men det er selvfølgelig udfordrende, men jeg tror også, at til mig var det meget nærliggende, fordi det var ligesom, kan jeg kunne, det var at skrive og fortælle historier. Ja. Hvilke fag havde du, da du gik der? Var det sådan bare dansk, eller? Ja, men nej, altså, men det er delt ind, hvor det er lige pludselig selvfølgelig, som om det er helt lang tid siden. Det er delt ind i en masse forskellige, altså hver semester. Du har 3 semester, når du starter, ikke? Og et semester, det er jo et halvt år. Ja. De 3 semestre er delt op i nogle forskellige forløb, hvor du selvfølgelig får lidt grundlæggende indsigt i, hvad det går ud på i hele studiet og journalistuddannelsen. Og så kan man vælge, altså, man kan vælge imellem, hvad man ligesom vil ønske at sætte fokus på. Altså, der er nogle forskellige forløb, hvor du vælger, om du vil lave skrift, eller om du vil lave tv, radio eller online journalistik. Lidt ligesom studieveje, eller hvad det hedder, ligesom gymnasiet. Ja, på en måde, men du vælger det ikke så fast, som du gør på en studievej. Fordi det er måske et forløb på 1,5 måned. I mit tilfælde var det radio. Og så kommer der et forløb senere hen igen, hvor du kan vælge tv eller noget helt andet. Så det er egentlig enten en mulighed for at blive rigtig dygtig til at lave en af tingene, eller en mulighed for at brede det ud, så at du lærer det grundlæggende under alle, hvad kan man sige, underkategorier af journalistik. Ja. Så det er meget sådan, alt efter, hvad man selv ønsker at fokusere på egentlig. Og så kommer der så efter de her 3 semestre 1,5 års praktik. Okay. Det var det var i DR. Har et år. Ja, lige præcis. Og så kommer du tilbage, så har du 2 semestre igen, altså et år. Hvor mange vælger at tage på udveksling det ene år, eller den ene semester, og det andet semester skal man lave blandt andet bacheloren færdig. Der skal man hvad? Der skal man lave sin, altså vi laver også en bachelor, eller man kan hovedopgave, så er vores afsluttende opgave. Så det er forberedt, sådan, at når kommer tilbage fra en praktik, så har du et semester, 7. semester af det, hvor du ligesom runder en hel masse af i forhold til din praktik, og ja, jeg tror, du får mulighed for at lave nogle lidt større produktioner, man får ret meget erfaring, når man er i praktik. Så man bruger ligesom det, man har lært i praktikken på 7. semester. Og 8. semester, der er så mange, der vælger at tage på udveksling, og når man så kommer hjem fra 8. semester, vil du jo egentlig normalt, hvis du er blevet i Danmark på journalisthøjskolen, vil du være færdig i løbet af 8. semester. Hvorimod, hvis du er på udveksling, ligesom jeg var, så er det først, når du kommer hjem, at du går i gang med din hovedopgave, som du har 3 måneder til at lave, tror jeg. Og så afleverer man den og bliver færdig. Okay. Ja, men jeg tror faktisk, jeg kunne forestille mig, at der også stod en hel masse information om den på journalisthøjskolens hjemmeside, sådan, hvordan de byggede op. Så jeg ved ikke helt, om det er det samme i dag. Nej, altså jeg har godt været lidt inde og kigge.